Storbyens liv i Krakow står i stærk kontrast til den lille hyggelige landsby Kasimir Stolny, der ligger ved Wislaflodens østlige bred. Byens historie går helt tilbage til det 11. århundrede, da Benediktinerordenen anlagde en bosættelse på en af de nærliggende bakker. I 1181 overdrog hertug Kasimir den retfærdige bosættelsen til Norbertinerordenens nonner, og stedet blev døbt Kasimirts. Dette var til ære for hertugen. I 1500- og 1600-tallet blev byen rig på handel med blandt andet korn, der blev transporteret på Wislafloden. Det ses også på de mange historiske bygninger, der omkranser byens smukke rådhusplads, samt på Johannes Støberen kirken, der ligger lige ved siden af rådhuspladsen. I slutningen af 1800-tallet blev byen populær som spa- og ferieby blandt de rige borgere i Warszawa. Mange kunstnere, heriblandt den jødiske maler og skulptør James Goldberg, har ladet sig inspirere af byens smukke beliggenhed og de gamle romantiske huse i byen. Og ikke mindst ruinerne af den gamle 1500-talsborg, der ligger i bakkerne uden for byen. Det er ikke uden grund, at byen bliver omtalt som en af de smukkeste landsbyer i hele Polen. Her i denne smukke del af Polen afslutter vi det første program, Polen Rundt. I næste program kan du glæde dig til, at vi kører videre fra Kazimierz Dolny til Polens hovedstad Warszawa og den smukke by Mikołajka ved de Mazuriske Søer. Herfra går rejsen videre til ruinerne af Hitlers polske hovedkvarter Ulveskansen og middelalderborgen Malbork, der er det største bevarede borganlæg i Europa, inden vi kommer til havnebyen Gdansk, hvor 2. verdenskrig begyndte. I næste afsnit kommer vi også til byen Torun, der blandt andet har været hjemsted for den berømte astronom Copernicus, og sidst men ikke mindst besøger vi Poznan, der menes at være Polens vugge. Men det bliver som sagt alt sammen i 2. afsnit af Polen Rundt. Husk, du kan læse meget mere om turen her inde på den hjemmesideadresse, der står på skærmen lige nu. Her kan du også finde mere rejseinspiration til din næste tur til Polen. Ha' det rigtig godt, til vi ses igen.